Ja, vi står her ved Sam Singlersens gravsten. Han er også blevet kaldt for kryds og tværs sammen, fordi han lavede kryds og tværs af bladet hele sit liv. Han blev født i 1912 i Slagelse og kom til København, og jeg tror, det var omkring, da han var en 23-24 år, at han oprettede sit eget kryds og tværsblad. Og det havde han, indtil han blev op i 80'erne. Han er ligefrem kommet i Guinness rekordbog for, han har været den redaktør, der har været redaktør af et blad i længst tid. Han var i 62 år redaktør af kryds og tværsbladet. Han blev allerede i 1930'erne interesseret i Martinus' kosmologi, og han lærte jo i forhold også Martinus personligt at kende. Og jeg kan ikke lige huske årstallet, men en gang i 1950'erne, så var der et hus til salg på Ternavej 5, som lå lige bag ved Martinus Institut. Så sagde Martinus til Sam, jeg synes, du skulle tage og købe det hus der. Og så købte Sam det hus. For jeg kan nemlig huske, det er ikke så mange år siden, så vi har inviteret over Singlersen på Ternavej 5 til eftermiddagskaffe, og så fejrede han 50 års jubilæum for købet af dette hus på Ternavej. Og Sam har åbenbart tjent rimelig godt på sit kryds- og tværsblad, så han blev en meget stor mæcen og har givet Martinus store pengesummer og givet ham gaver. Og jeg ved også en gang imellem, når det var rigtig dårligt med økonomien, så måtte Martinus gå den tunge gang over til Sam Singlersen og bede om lån til terminen, og han gik aldrig forgæves over til Sam. Sam har udgivet to bøger. Den ene bog er Martinus, som vi husker ham, som er skrevet af nogle af Martinus' vennerne, og så har han udgivet en bog, som hedder Martinus' erindringer. Han havde også et hus i Klint Fyrebakken, som nu er gået tilbage til Martinus Institut, hvor der i dag bor frivillige medarbejdere. Og på gravstenen, så ser vi jo så også, at symbolet over det levende væsen er udhugget i selve stenen. På et tidspunkt kunne man købe sådan nogle messingplaketter og sætte på gravstenen. Men Sam, han har virkelig hjulpet mange Martinus på mange forskellige måder. Han forærede ham også en bil engang, og han har forærede ham et fjernsyn og for at være i småtingsafdelingen. Og på et tidspunkt, så inviterede han også Martinus på en rejse til det hellige land og pyramiderne i Egypten. Og Martinus havde tit slået det hen. Men i 1960, så var Martinus færdig med sit hovedværk Livets Bog, bind 1-7. Så i 61, så sagde han ja tak til rejsen. Og Martinus rejste så sammen med Sam Singlersen og så også Peter Sacco. Og Martinus var jo meget betaget af at få lov til at se det hellige land og Golgata og fødselskirken og andre de hellige steder i Jerusalem. Og han fik også lov til at se pyramiden i Egypten. Og Martinus fortæller, at han fik en spontan vision, da han var i Kairo. Han sad på sit hotelværelse, og så var det som om, at væggen faldt ud af hotelværelsen. Og så så han jo frit ud til pyramiden. Han havde jo fået et fint hotelværelse til pyramiden. Men der siger Martinus så, at han så pyramiderne i deres unge pragt. Han så de underlige tempelhaler, og han så palmetræer. Pyramiden var skinnende hvid, skinnende hvidt keramisk materiale, stenmateriale. Den havde en gylden top, og Martinus sagde, at visionen varede nogle minutter, så det var ikke få. Men han lagde også til, at eftersom det var i farver, så var det hans klærvoyantesyn, fordi hans kosmiske viden fik han igennem en ordløs, farveløs og formløs måde. Altså han kunne mærke, verdensalt er gennemsynet af kærlighed, man er udødeligt osv. Og det var det, der bestod Martinus' arbejde i at skrive kosmisk analyse. Han kunne intuitivt opleve den evige sandhed, og så måtte han så bagefter skrive analyser, der gjorde, at det kunne blive tilgængeligt for almindelig jordmenneskelig intelligens. Jo, Sam Singlersen har været en meget stor hjælper og en meget stor ven af Martinus'.